Yılan mı? Ben yine sıralayan oldum. Haft noget var det der, man. Fik den ene af dem med pistol, og den anden flygtede. Tag min emotion. Jeg havde også en bandage og en morfin. Oh, han boltede den sgu. Og jeg giver 214 i skade. Jeg rammer alle tre skud, mand.